står vi nord for Tostrup, lige ved Storkebækken, af vejen, som fører mod Varbelev. Helt specielt ved det sted er, at her landede der den 11. april 1944, cirka kl. 14, der landede en B-17 bombefly, som man kaldte flyvende fæstning. Den nødlandede lige på marken herude, efter den havde været i Tyskland for at kaste en bombelast. Den startede om morgenen tidligt ved 5-tiden fra England og skulle over til Potsdam i Polen og bombe. De kunne ikke finde det rigtige bombested, hvor de skulle smide lasten. Så de fløj videre over Stettin og smed bomberne der. Og så fløj de over Østersøen for at komme hjem. Det var en meget brugt rute, når man havde været i Tyskland og bombe, og så flyve den vej over. Ret hurtigt efter de havde kastet bombelasten, så blev de angrebet af tyske jæger. Og de var så uheldige, at motorerne de satte ud efterhånden. Der var en 4-rotors maskine, men motorerne satte ud, og den havde svært ved at holde højden. Så de smed en masse udstyr ud af flyveren for at kunne holde højden. Meningen var, efter de beretninger, vi har fået fra en af piloterne i flyveren, at de ville til Sverige. Men de havde ikke noget kompas, det var også ødelagt. Så de fløj lidt på måde at få og kom heroppe. De kommer ned fra Vemmeltofte Strand, flyver op over Store Spjælderup, ned over Bolskov, Hellested, op over Varbelev, Magleby. Og de leder efter et velegnet sted og kan lave en mavelanding. Her der tabte den så meget højde, at den ikke kunne holde længere. Alle fire motorer var gået ud af drift, og den landede her med ca. 130 km fart og landede lige her på marken herude. Og lavede en blød mavelanding. Derude på marken der stod nogle højspændingsmaster, og den ene vinge blev beskadiget, og den knækkede en højspændingsmast, da den lagde sig her på marken. Alle besætningsmedlemmerne overlevede. Den eneste, der rigtig var kommet alvorligt til skade, det var anden piloten, der var blevet ramt af nogle sprængstykker. Men ellers kom alle ud. Det var et stort tilløbsstykke, og flere ældre, som jeg har snakket med, og som vi har beretninger fra på lokalarkivet, fortæller, at folk kom jo løbende til, for det var en begivenhed, og de var ud, og nogen har samlet sammen og taget med hjem. Det var souvenir, inden tyskerne kom. Tyskerne var ret længe om at komme herud. Det, som besætningen så gjorde, det var, at da de forsvandt ud af flyveren, så søgte de ned her til Storkebækken for at finde et sted, de skulle væk herovre på marken. Det over ved Myrkær blandt andet, der var nogen fra gården, og her fra Bækmose, der var to kale ude på marken, og de løb ned og hjalp dem med at finde et sted, hvor de kunne gemme sig. Op på Myrkær, der fik de så byttet gemt på høloftet, og så havde man via modstandsgruppen fået kontakt til en fiskehandler, Brammer, som kørte fisk fra Rødvin. Han var også med i transport af jøder, og han skulle så komme og køre disse kanadier, hele besætningen var jo kanadier, og køre dem væk. Og han kom så med sin fiskebil herop og skulle til Myrkær, og så møder han jo tyske vagtposter, og så siger han til dem, har I set noget dansk politi nogen steder? Nej, det havde de ikke. Nej, for han skulle ned og hente skinker ned på gården. Dengang var det ulovligt. Det var sortbørshandel og handle med sådan nogle ting. Så han sagde tyskerne, lad være med, hvis I ikke siger noget, så skal I få en skinke, når jeg kommer tilbage. Så han kører ned på Myrkær og får disse 11 besætningsmedlemmer op i sin tank. Han havde en tank bag på bilen, hvor han normalt havde fisk. Der blev det gemt dernede i den beholder. Og så kører han tilbage forbi den tyske vagt og hilser på dem og giver dem en skinke som tak for,
de ikke gjorde noget og ville angive ham. Og de var glade for at få en skænke, for det var god mad for dem dengang. Og så kører han til Faxe Ladeplads, hvor han får dem indlogeret. Og blandt andet så er der en læge, som tager sig af den sårede anden pilot. Og derfra så bliver de så kørt til København af en vognmand i Storhed, der hedder Børge Nielsen, som også var med i modstandsgruppen og sørgede for mange gange at hjælpe flygtninge til Sverige. Han kører så disse besætningsmedlemmer til København, og der bliver de gemt inde i en lejlighed på Forkammervej hos en mand, der hed Tom. Det var hans dæknavn. Og der skulle de så gemmes inde i den lejlighed, indtil de kunne transporteres videre til Sverige. Ja, det, jeg kommer med her, det er, at vi fik indleveret for et års tid siden på arkivet det her stykke plastik. Og jeg tænkte, hvad er det? Og så siger jeg vedkommende, jamen det er fundet på marken herude, hvor den der flyver, den nødlandet, det skulle stamme fra den der nødlandet flyver. Så efterfølgende, så har vi så med hjælp af flyinteresseret fundet ud af, at det er en rude, som er sættet i næsen på flyveren. I de der bombeflyvende fæstninger, der er jo en glaskuppel ude foran, hvor der er et maskingevær, og den ene side er der en lille rude, som man kan lukke op, for man kan stikke en rifle ud og skyde også. Og det skulle være vinduet fra